And likewise, I ask you, Ghazala Abbas, whether you take Himal Khan to be your lawful wedded husband. I do. Now that you have avowed your wish to marry, I hereby pronounce you as husband and wife. Do you have any rings? You may now kiss each other. Der var det der Romeo og Julie over en besynderlig, afklaret ro. De udstrålede, trods de var så unge, som de var, så havde de en meget, meget bestemt idé om, hvad de ville. Og de ville giftes. De ville have hinanden. Og selvom de var bevidste om, at det var farligt det her, og de gjorde noget, som var imod familiens ønske, så var de fast besluttet på, at det var det, de skulle. Hvad så der? Tilbage i København leder Ghazalas familie videre efter hende og Emal, uden at vide, at hun nu officielt er Emals kone. Men der er et familiemedlem, der kender til nyheden. Ghazalas elskede tante, Pervine. Pervine er gift med en af Ghazalas onkler, og hun har altid haft et helt særligt forhold til sin niece. Det er hende, der har taget sig af Ghazala, når hun har været på ferie i Danmark. Jeg vil beskrive hende som en meget traditionel pakistansk dame. Traditionel, fordi hun er husmor. Jeg husker hende i masser af guld, smykker, ringe og næsering. Pervine har i hemmelighed talt i telefon med Ghazala flere gange under flugten med Emal. Min tanke var jo, at det måtte have været rart for Ghazala, at der var en fortrolig. Det virkede som om, at hende kunne Ghazala betro sig til. Og at hun ville hjælpe Ghazala. Efter brylluppet i Middelfart taler Ghazala i telefon med sin tante flere gange. Tante Pervine har en plan. De har snakket om at mødes med tanten, Ghazalas tante, fordi at de mente, at hun kunne være et mellemled til at få en forsoning i stand med resten af familien. Efter lange overvejelser ser Emal og Ghazala ja til at mødes med tante Pervine i hemmelighed. Da Ghazala godt var klar over, at der var en risiko for, at familien ville dræbe hende og Emal, så tog hun sine sikkerhedsforanstaltninger. Og derfor så, da hun indgik den her aftale med tanten om, at de skulle mødes, så fik tanten først i sidste øjeblik at vide, hvor de skulle mødes henne. To dage efter deres bryllup træder Emal og Ghazala ind ad døren til en restaurant i Ringsted i håb om, at forsoningen venter forude. Men tante Pervine er ikke kommet alene til Ringsted. Det viser politiets teleoplysninger. Da jeg får de historiske teleoplysninger på de personer, som akter har været i forbindelse med den 22. og 23. september, der kan jeg se, at der er en del af de personer, der har været dels i Ringsted den 23. om eftermiddagen, og dels i Slagelse omkring drabstidspunktet. Samtidig er der tydelige tegn på, at de fortrolige telefonsamtaler, Ghazala har haft med sin tante under flugten, aldrig har været fortrolige. Det, der er interessant lige omkring Pervines teleoplysninger, det er, at jeg kan se, at hver gang hun har været i kontakt med Ghazala, så øjeblikket efter, der ringer hun videre til sin mand. Hvilket tyder på, at hun skal underrette ham om, hvad der er sket, hvad der er aftalt med Ghazala. Set ud fra vores kultur, så er det jo uforståeligt, at tanten indgik i den her aftale og agerer lokkedue. Men set ud fra den kultur, hvor hun kom fra, der var det indiskutabelt. Det er mændene, der bestemmer. Det er mændene, der beslutter. Og kvinderne gør, som mændene har
har sagt, de skal gøre. Men Emal kender intet til Pervins dobbeltspil, da han efter frokosten forlader restauranten i Ringsted for at lade Ghazala være alene med sin tante. Alligevel falder han kort efter mistanke. Han ser Akhtar hende i Ringsted sammen med en anden mand. De sidder på et stakit derhen, da han er ude for at trække lidt frisk luft og kalder på ham. Og han kan straks se de i Pakistan og fornemmer, at der er måske et eller andet galt. Han forsøger at undgå dem, men de kontakter ham og spørger ham, hvor han kommer fra. Han reagerer hurtigt ved at sige, jamen jeg kommer fra Tyrkiet, og klarer på den måde frisag her i første omgang. Han er ikke et øjeblik i tvivl om, at de personer, han har mødt udenfor, at det er Ghazalas familie. Så han går ind i restauranten og træffer en beslutning om, at nu skal Ghazala og ham væk, og det skal gå hurtigt. Og får servitricen til at bestille en taxa, så de kan komme derfra i en fart. Han er klar over, at de er truet. Den 24. oktober 2005, en måned efter drabet på Ghazala, bliver hendes tante Pervin anholdt. Dagen efter bliver hun fremstillet i grundlovsforhør, sigtet for medvirken til drab og drabsforsøg. I de efterfølgende dage anholder politiet yderligere 6 personer. Heriblandt Ghazalas far, Ghulam Abbas, hendes 2 onkler og hendes fætter. Der tegnede sig et billede af, at hele familien havde været med, og alle havde spillet hver deres rolle. Det hele blev udført med militærisk præcision, med Ghulam Abbas som en form for hærfører, som sad i København og styrede tropperne. Tanten skulle lokke dem frem, Akhtar skulle skyde, 1 skulle være chauffør, 2 skulle være rygdækning for Akhtar, 1 skulle ledsage tanten, og de 2 onkler skulle levere drabsvåbnet i Ringsted. Og det hele blev udført præcis, som det var planlagt, bortset fra én ting. Drabet skulle nok være sket i Ringsted. 8 måneder efter drabet på Ghazala begynder retssagen i Østre Landsret. Sikkerheden omkring retsbygningen i København er enorm. Ikke mindst den dag, hvor anklagemyndighedens kronvidne, den 27-årige Emal Khan, møder op og vidner om den dag, hvor døden indhenter hans elskede Ghazala på Banegårdspladsen i Slagelse. Det var ekstremt rørende at høre ham fortælle om, hvordan de havde været efterstræbt af familien, og hvordan de mødtes med tanten i Ringsted, og hvordan det går op for ham, at noget er galt, og de skal afsted hurtigst muligt i en taxa. Og så er der en bil med 4 gerningsmænd, der er nødt til at følge efter dem, og indhenter dem så på Banegårdspladsen i Slagelse. Og høre ham fortælle, hvordan de møder Akhtar på Banegårdspladsen, og der opstår et slagsmål med ham, og Emal bliver skudt og falder ned, og da han ligger på jorden, der ser han Akhtar skyde direkte mod Ghazala. Den 27. juni 2006 falder dommen i Østre Landsret i København. Det bliver en historisk dag. Alle 9 tiltalte bliver dømt. Vi får belønning for vores arbejde, som vi siger. Altså, vi får at vide, at det er godt nok det, I har lavet. Og I har haft ret i det, I har troet på, der er foregået, og alle er blevet dømt. Og samtidig så har man jo også en eller anden person, der siger, det skylder vi vel egentlig også imellem, og så Ghazala. Så. Ghazala. Det bliver godt. Så jeg elsker. Næste torsdag handler det